Og værsgo. Jeg, Niels Klim, vil gerne fremsætte et lovforslag. Oh. Er du sikker på det, Niels Klim? Du ved, hvis det ikke bliver godtaget, vil du blive hængt. Ja, det gør det. Ser I, mit lovforslag omhandler kvindernes placering i samfundet. Oh. Ja, fordi på min rejse rundt på planeten Azar, der har jeg faktisk lagt mærke til, hvor galt det kan gå i de samfund, der giver alt for meget magt til deres kvindelige nyheder. Ja, ja, altså, anfægter ikke, at kvinderne... anfægter faktisk ikke, at kvinderne er bedre til visse ting, altså så at sige som... Gør rent. Oh. Lav mad. Oh. Tag sig pyldende børn med fæber. Ja, ja, ja. Men det er medfødt. Ja, det er deres naturlige biologi. For se, mænd, ikke kvinder. Mænd har igennem århundreder skabt civilisationer, der holdes sammen af en fælles sans. For det er retfærdigt. Ja, men kvinder, de har bare ikke nogen selvdisciplin. De er jo ikke støttet. Så derfor omhandler mit lovforslag er bare at følge naturens orden. Og derfor at... hvad siger du til det? Derfor at udelukke kvinder i al evighed fra offentlige embeder og placere hende i hendes naturlige habitat, nemlig hjem. Åh, det mener han! Ja. Wow. Ja, ja. Alle dem, der stemmer for. Alle dem, der stemmer imod.